Godmorgen, godmorgen. Så er det den sidste skrue på værket, som jeg lige vil have, at I skulle følge med i. Og så er det færdigt, og jeg siger til dig, det har været hårdt. Det her, det er den allersidste proces. Det er den her skrue, der kommer i her. Og så bagefter skal der så de her 18 karats hvidguldsplader i. Og så diamanterne fra Katharina Pitsner. Og hvidguldspladerne fra Hans, inde på Hystensgade nummer 12 i Indre København, har leveret de plader. Jeg tror, det her det bliver fantastisk. Det er spændende at se, når jeg vender lige om lidt. Den går godt igennem, du. Bare pas på hjermet derovre, så. Ja, det er perfekt. Så.